velkommen til vloggen i dag. Klokken er lidt over 12, og vi skal til Odense. Vloggen er ved at rende ud, altså blevet gemt ud, så den kan komme op på kanalen. Og så skal jeg mod Odense. Jeg skal gerne nå ind og skal lige ordne nogle ting ind og betale noget indskud til min lejlighed, som jeg snakkede om i går. Det skal jeg lige få gjort i dag, så jeg har fået det ordnet, så jeg ikke behøver at tænke på det. Og så tror jeg bare, jeg skal ses med Mathias og dem, der nu er i Odense. Det er lang tid siden, jeg har set dem, man. Hold kæft, det er lang tid siden. Nå, men nok om det. Lad os komme i gang med dagen, og lad os pakke tingene ned her og ud af døren. Okay, det første vi skal i dag, det er, at vi skal komme ind til Odense. Det er rimelig vigtigt, eller vi kan ikke rigtig lave noget ellers andet. Vi skal over tage toget nu, og så ind til Odense. Og så skal jeg op til den boligforening der, hvor jeg skal leje den der lejlighed igennem. Og så skal jeg lige betale indskud. Det har jeg allerede sagt. Men det er det første vi skal, fordi det er det, der ligesom er det eneste vigtige. Der er bare fjol for resten af pengene. Nå, men lad os forordne det. Til Odense. Klokken den er lidt over 4, eller lidt over 3, og det lå klokken 4, så jeg skal lige skynde mig dernede, mand. Hvor fanden man kan, og jeg har heller ikke nogen sædel med. Det er fucking dumt. Jeg håber stadig godt, jeg kan betale, men lad os komme dernede så hurtigt som muligt. Sådan der, så har vi fået betalt det ved boligforeningen, og nu vil jeg lige smutte op til Mathias og dem, og se hvad de får tiden til at gå med. Hvis de overhovedet er hjemme, der er de sikkert ikke. Det er de aldrig, når jeg kommer der. Ja, lad os smutte op til dem. Tillykke. Tak. I skal kaste en masterball på... Fangte du en letten der ved Pokémon? Ja. Tillykke. Tak. Nu tager vi ned og finder noget at æde. For jeg er sulten. Og det er de andre. Ja, vi ved ikke rigtig, hvor vi skal spise henne, fordi det har lukket det ene sted, og det andet sted har lukket. Alt har lukket her i Odense. Så går vi igennem en... container. Nå, vi finder ud af noget at spise. Det var frøderen med det der. Jeg er faktisk overrasket. Jeg skal ikke stå og grine af mig, din bøs? Hvorfor griner du af mig? Fordi... nej. Synes du ikke, at det var frøderen? Jo, jo, jo. Jeg lader jo ikke maden med, jeg siger bare, at det var frøderen. Ja. Det var frøderen, det der. Hvad hedder den vej her? Overgade. Hvis I nogensinde er på Overgade, så kan I smutte derind. Jeg er ikke sponsoreret, men det kunne da være dejligt, hvis man blev. Super søde mennesker, der er altid i gang. Derfor skal I have denne sang. Hej alle! Det er fucking snedt udenfor, imens vi har været derinde. Jeg er lige på vej ned til 7-Eleven. Klokken den er 12. Lidt over 12 faktisk, så jeg burde være i seng nu, for jeg skal faktisk nå okay tidligt op i morgen med toget. Men jeg er sindssygt sulten. Jeg ved ikke hvorfor, vi var jo nede og spise her tidligt. Jeg er fucking lækker mad. Nok noget af det bedste sådan fastfood, for det er det jo egentlig. Jeg har fået i hovedet til meget længe, så dem skal jeg helt klart ned til igen. Men nu kan jeg ikke engang huske, hvad de hed. Nå, men det er lige meget. Jeg sidder og redigerer, spørger Kasper-videoen der, den der madvideo, der jeg har lavet. Den skal først op i februar engang, så der er alligevel noget tid til. Men jeg synes bare, det er meget sjovt lige at sidde og redigere. Det har faktisk gået næsten hele dagen efter, vi kom hjem og fra at spise. Men nu er jeg lige dernede lige købt noget snacker. Noget snacks. Og så tror jeg, jeg vil gå op, redigere vloggen, og så vil jeg hoppe i seng. Men ja. Nu skal vi i hvert fald i 7-Eleven, se hvad de har på menuen. Så har vi købt masser af frøder her og energidrik. Energidrik er nok ikke lige det bedste, men jeg kan mærke, at jeg skal bruge det lidt. Selvom jeg egentlig er godt med energi, men jeg skal lige bruge en inden jeg skal sove. Lige til at redigere på.
går nok alligevel en time, før jeg kommer i seng. Hvis ikke mere, for jeg skal jo allerede redigere og få det lagt op og sådan noget. Så jeg kommer nok i seng klokken 1:30, hvis ikke 2. Det er skide godt, Kasper. Hamrende godt. Så skal du måske lade være med at sidde fucking og prioritere din tid så fucking dårligt, mand. Ja, ja. Fint nok. Nå, men nu er vi på vej tilbage, og jeg vil egentlig bare hoppe op og æde det her. Måske er det på vejen op. Og så hopper jeg i seng derefter, når jeg har fået redigeret. Så sker der ikke så meget mere spændende, så jeg tror bare, jeg vil slutte vloggen her for i dag af. Og så ses vi i morgen, hvor vi skal til København. Og vi skal nå fucking mange ting i morgen. Først troede jeg bare, at jeg skulle til et møde, men vi skal jo lige to andre ting. Men det får jeg at se i morgen. Det skal nok blive spændende og hyggeligt. Vi skal ses med en anden YouTuber også. I kender ham nok. I må selv gætte, hvem det er. Men lad os ses i morgen, inden min kamera er ud for strøm. Vi ses i morgen i hvert fald. Tak fordi I så med. Og så siger vi hej hej.